İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med berolig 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 kapital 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med berolig berolig kapital kapital
Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. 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 Dygtig. Dygtig. Dygtig.
dygtig, klatre, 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 kyst, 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 indsamle, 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 kollegium, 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 kamp, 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 komfortabel, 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 vælge, vælge, cirkel, cirkel, klasse, klasse, dygtig, dygtig, klatre, klatre, kyst, kyst, indsamle, indsamle, kollegium, kollegium, kamp, kamp, komfortabel, komfortabel, selskab, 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 brokke sig, brokke sig, brokke sig, brokke sig, forvirre, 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 bygge, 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 lykønskning, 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 indehold, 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 skak, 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 kinesisk, kinesisk,
Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. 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 Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Kopi. Kopi. Boble. Boble. Forsigtig.
Forsigtig. Juli. Juli. Pule. Pule. Cirkus. Cirkus. Klart. Klart. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Par. Par. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige.
svært, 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 flittig, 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 flittig. Dele, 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 dobbelt, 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 dobbelt. Tegne, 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 tegne. I løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af. Tidlig, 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 tidlig. Enten, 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 enten. Andet, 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 andet. Flow, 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 flow. Svært, svært, flittig, flittig, dele, dele, dobbelt, dobbelt. Tegne, tegne, i løbet af, i løbet af, tidlig, tidlig, enten, enten. Andet, andet, flow, flow, ingeniør, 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 ingeniør. Knock, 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 knock. Go in, go in, go in, go in. Indgang, indgang, indgang,
Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Ønske. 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 Støv. Støv.
Støv. Støv. Vær. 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 Elfte. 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 Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko.
Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. I frygt. I frygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 Finde. Finde. Først. Først. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst.
Generel. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Generel. Generel. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. Halt. Halt.
Halt. Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrere. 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 Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. Frustrere. Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. Skjule.
Skjule. Skjule. Vandring. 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 Historie. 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 Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et
Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj.
Dogen. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Ignorer. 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 In. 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 Dogen. Dogen. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Liv. Liv. Liv.
Liv. Ensom. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gæl. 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 Måde. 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 Marts. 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 Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gæl. Gæl. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. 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 Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. Magt.
Magt. Magt. Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyder. Betyder. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse.
Bevægelse. Bevægelser. Bevægelser. Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ingen. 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 Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel.
Moderne. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Tit. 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 Kun. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Pakke. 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 Smerte. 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 Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palæs. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. Passer. Passer.
passer, fred, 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 fred. Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. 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 Populær. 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 Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Offentlig. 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 Trække. Trække.
Trække. Trække. Elev. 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 Skubbe. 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 Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig.
temmelig, hæve, hæve, læs, læs, ægte, ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi, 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 skrald, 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 skrald. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette.
Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Uhøflig. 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 Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. Sekund. Sekund.
Sekund. Synes. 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 Døm. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. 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 Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. Skilt.
Skilt. Skilt. Stille. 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 Siden. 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 Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. Sæde. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sæde. Sæde. Sjette. Sjette. Størrelse.
Størrelse. Spring. Spring. Søvn. Søvn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sæk. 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 Sal. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Sæk. Sæk. Sal. Sal. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv.
Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Eon. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strejke. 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 Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Eon. Eon. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strejke. Strejke. Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. Lever. Lever.
lever sød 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 bor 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 tage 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 smag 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 taxa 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 underviser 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 dum dum sådan sådan solrig solrig lever lever sød sød bor bor tage tage smag smag taxa taxa underviser underviser fortæl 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 forfærdeligt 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 en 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 teater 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 tyv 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 tænke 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 dette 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 selvom selvom
Selvom. Selvom. Igen. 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 Mavepine. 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 Fortæl. Fortæl. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Disse. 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 Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit.
Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Disse. Disse. Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå.
Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvad?
Hvad? Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Vil have. Vil have. Hvis. Hvis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig.